Martin Jonsgaard. Endnu et 2-2 opgør, og endnu en gang er vi foran 2-0 i pausen. Fristes man til at sige. Hvad er det for en følelse, du står med, efter endnu en gang har spillet 2-2? Selvfølgelig er det ærgerligt. Altså, når man fører 2-0, så vil man enormt gerne holde føringen ud, og måske endda udbygge den. Det lykkedes jo ikke med, desværre. Så 2-2 var udgangen. I forhold til gameplanen, hvad er det så, der går galt? Jamen egentlig går der går egentlig ikke så meget galt i forhold til det, vi gerne vil. Vi løber lidt tør for kræfter i løbet af kampen. Og da de scorer til 2-1, jamen, så sniger der sten i det, der nogle gange gør på bundhold. Det vil sige, den der lidt usikkerhed for, om jamen, tør jeg lige gå en meter til siden, når vi har bolden, og ved at have bolden. Og det gør det lidt vanskeligere for boldholderen i forhold til at komme af med bolden. Det er desværre en naturlig mekanisme, som helst ikke skulle træde ind. Men det er det, der kommer til at ske. I vores situation skal vi bruge point hver gang, og gerne 3. I morgen fra Amager på udebane. Hvad bliver det for en opgave? Det bliver en svær opgave. Altså, dels har Fremad lige tabt til Hvidovre. Resultatet var mildest talt misvisende i forhold til den fodboldkamp, der pågik. Det er i mine øjne et rigtig godt fodboldhold. Mange individualister. Moskov og Rabaye og Tito på bolden. Og hedder der ikke mindst Lukas Engel. Så et sindssygt godt hold, og det bliver naturligvis en vanskelig kamp. Jeg synes, vi har matchet dem godt de sidste par gange, vi har mødt dem. Og det har været gode fodboldkampe. Og det håber jeg også, det bliver i morgen. Du har fået Monday tilbage. Hvad betyder det? Ja, Monday var med her den anden dag, men han har faktisk kun trænet 2,5 gang. Så han er selvfølgelig ikke 90 minutter klar. Omvendt er han i relativt god fysisk forfatning, hver hans egen indsats. Det er naturligvis dejligt at få en ekstra med, og jeg regner med også, at Younes er klar i en gang i næste uge.